og velkommen til Sanne Ville Families, Sannes hyggehjørne. Og i dag er det fredag, og der skal jeg ud og shoppe ind, og jeg skal faktisk alene afsted. Jeg kan faktisk rigtig godt lide at handle ind til om fredagen, fordi så får børnene noget fredagsslik. Mig og Thomas plejer at få en god bøf med noget bearnaisesovs og noget salat. Og det er bare sådan rigtig, rigtig hygge om fredagen i vores hjem. Det er det nok i de fleste, fordi så er det jo weekend, og så ved man, at man kan være sammen med familien. Så, men vi skal da lige vende kalenderen. Vi skal ikke glemme hyggen. Og mit fine Riviera Maison-hus står her stadigvæk, men nu tænder jeg ikke lys i dag, når jeg sådan set er på vej ud af døren. Men i dag er det den 6. september, og det er faktisk min svigermors fødselsdag, så det kunne godt være, at jeg lige skulle skynde mig at skrive tillykke til hende. Ej, Thomas har skrevet tillykke i morges for os alle sammen, men jeg sender lige min egen hilsen til hende også. Tillykke, svigermor, hvis du ser med her. Og det regner heldigvis ikke derude, og jeg har som sagt lige lavet mig et ordentligt krus kaffe, som jeg lige skal sidde og nyde. Jeg er rigtig glad for at købe dem her. Jeg synes, de er så søde, de her små bordskåner. Men når jeg drukker min kaffe, så skal jeg afsted og handle ind til fredagshygge. Så hvis I ser med på videoen, der kommer lige her, så kan I se, hvordan det kommer til at gå mig, når jeg er ude og handle stort ind til den her fredag og til weekenden. Så sidder jeg allerede herude i bilen, og Thomas han er ikke med i dag. Han har travlt med sit lærerarbejde, så det er kun lige mig, og jeg må hellere køre nu. Jeg synes nogle gange, så er der lidt for mange mennesker om fredagen, så nu er klokken 13:30, så jeg skynder mig inden de fleste mennesker skal ned og handle. Så fik jeg lige fat i en vogn her. Jeg er bare lige i center. Står jeg lige her i Kvickly. Jeg skal finde mig nogle fredagsblomster. Jeg køber altid blomster om fredagen. Men prøv lige at se, hvad jeg har fundet hernede. Er de ikke søde? Hvad koster de 10 kroner stykket? Jeg kunne rigtig godt tænke mig sådan her hvide. Jeg synes simpelthen, de er så søde. Dem skal jeg altså have nogle af. De er simpelthen for cute til pynt. Jeg tror faktisk, jeg skal have... Ja, jeg tror, jeg skal have 2 mere, så er det vist fint. Så. Det er sødt. Jeg har også have en buket roser her om fredagen. Jeg plejer altid at købe roser om fredagen. Det er svært at vælge. Jeg synes altså også, de der flotte. Ser fantastisk frisk ud. Jeg tror faktisk, det skal være dem her. Normalt er jeg mest vild med den her farve, men fordi de her ser mest frisk ud, så ja, så bliver det dem. Så. Der er rigtig mange blomster her i Jyllinge at vælge imellem, så det er nogle gange lidt svært, hvad for en buket man lige skal vælge. Så ja, det blev det. Og prøv lige at se her, der er også nogle buketter, der er lave. Wow, prøv at se den der. Jamen, de er så fine. Vi skal også have en kage nu, det er fredag. Og prøv at se de kager hernede. Jeg tror, det er fordi, det snart er Halloween og efterår. Det er sådan helt orange og lilla. Ej, det kunne være sjovt at købe til børnene. Jeg tror, vi skal have nogle romkugler. Det er godt også billigt. 6 kroner for en træstamme og 6 kroner for en romkugle. Det er virkelig billigt. Jeg tror altså lige, at jeg tager nok. Nå, vi endte med 2 af dem og nogle træstammer også. Det var så lækkert og billigt. Så er der blæer, men jeg synes, det der er sjovest, det er, at nogen har lagt en lort oven på blæerne. Det er der humor, var. Lidt sjovt. Så fik jeg købt en skumme med til børnene og blomster. Jeg købte lotto og kage. Så, og så står jeg altså lige her, at man kunne få sådan nogle æblejuice. Normalt 30 kroner 10 kroner. Jeg tror altså, pigerne vil synes, det vil være meget lækkert. Den tager vi. Og en god bearnaisesovs. Nu er det jo ligesom fredag. Og en god... Og en god bøf. Det skal vi altså finde i dag.
Herovre. De ser da meget gode, de der ribeye. Tag 2 for 100. Og tag 2 for 100. Det tror jeg, vi gør. De er da meget lækre at se på i hvert fald. Så kan børnene få en hver, og vi kan få en hver. Det var meget hurtigt. De der ribeye, de er så lækre. Så. Og lukker vi lige her. Nå, vi skal også have nogle lækre pomfritter til. Alt er så billigt i dag, men ja, det er dejligt her i Kvickly. Og det er ikke engang reklame på Kvickly, men vi skal da lige vide, hvor jeg handler henne. De ser gode ud til bernæs med bernæssovs og sådan en bøf her, og så bliver det altså bare lækkert. Nå, så fik jeg også lige købt noget toastbrød, groft toastbrød til weekenden, og pigerne elsker Oreo. Det kan godt være, at de skal have sådan en pakke her. Det er altså noget, især Sofia, hun elsker Oreo. Så nu tror jeg faktisk også, at jeg vil gå hen og blande noget fredagsslik til dem. Der er sådan noget fredagsslik herovre. Men kommer vi også forbi Nescafé, og det skal vi også have. Der fandt jeg vores yndlings Nescafé. Den er super god. Den tager vi. Så står vi her i blandt slik. Blandt selv slik her. Og der er heldigvis ikke så mange her Kvickly i dag. Når man kan ikke altid lige optage, når jeg er ude, hvis der er rigtig mange mennesker. Det er der heldigvis ikke i dag. Så nu kan jeg være med at se, hvad jeg blander som fredagsslik. Så er jeg gået i gang, men jeg kan ikke rigtig styre kameraet og blande samtidig. Så jeg kan altså først se det, når jeg har blandet, desværre. Nå, så kan jeg lige se, så fik jeg blandet fredagsslik til pigerne. Og jeg blander altså med vilje ikke alt for meget fredagsslik, fordi nogle gange spiser vores børn ikke engang op af det her fredagsslik. Og det synes jeg altså er spild af slik. Når man flere dage efter stadigvæk har set, det ligger der, og man kan smide det ud i en pose. Nu er jeg begyndt at give dem lidt mindre fredagsslik. Skal vi se, hvor meget det vejer? Om jeg har ramt noget lunden rigtigt på begge poser. 17 kroner og 11. Det var meget fint. Prøver vi lige at veje den anden pose. Prøver vi lige at se med den sidste pose. Om den også var omkring 17 kroner. 16,72. Ej, ved du hvad. Det er altså meget præcist. Lave to slikposer i næsten samme prisbeløb. Nå, så langt så godt. Så skal vi have lidt cola til weekenden. Skal se, er det Cola Zero, det der? Nej, det er rigtig cola. Vi skal have noget Cola Zero. Selvom det er weekend, så skal vi også have lidt til madpakken. Og det var altså nogle søde små smoothie, man kunne tage med i madpakken. Men jeg tror faktisk, tørner også med sådan en pakke her. Jeg tror, det er sådan nogle frugtstænger. Og så vi tager nogle bananer, så vi kan lave en masse smoothies. Det er så godt. Om aftenen er pigerne rigtig glade for at tage gulerødder. Det er en rigtig god ting til folk til bare at spise slik om aftenen. Så vi skal også have gulerødder. Ærter. Jeg kan simpelthen ikke gå forbi ærter. Malle elsker ærter. Så kan hun nok blive sur på mig. Sådan. Så er vi her ved frugt. Afdelingen her i Kvickly, og jeg tror, vi skal have noget salat til vores lækre aftensmad. Vi skal jo have de her ribeye. Så hvad står der her? LD i 9. Der er lidt tid til nu. Salat. Det er da meget lækkert. Okay, altså ikke for nok salat. Vi kan også købe sådan en blandet salat her. Og så tænker jeg også, at vi skal have nogle tomater. Hvis nogle af vores døtre kommer på besøg, de elsker faktisk tomater. Måske skal vi bare tage sådan 4 tomater. Oh, det ser faktisk rigtig godt ud. Det ser meget lækre ud, synes jeg. Jeg skal også lige have noget agurk. Jeg vil simpelthen ikke løbe tør for agurk. Ikke noget bedre end danske agurker. Og simpelthen til en leverpostejsmad, så er det altså lækkert enten med agurk på, eller rubede på sådan en strøs leverpostejsmad. Det smager fantastisk.
Så langt, så godt. Så skal vi have noget Cola Zero. Se, min mand har skrevet avocado på siden. Så skal jeg bare lige mærke, om det er gode nok. Det skal ikke være for hårde, når man trykker på den. Den her, den tror jeg er meget god. Den virker lidt blød, når man trykker på den. Tager vi. Så fandt jeg Cola Zero, og der er vist to for 28,95. Så tager vi to af dem. Så skal vi bare have våde servietter, og så skal vi faktisk ikke have så meget mere end det. Også fordi jeg ikke kan slippe så meget selv med min skulder nu. Thomas ikke er med. Så jeg tror lige, vi kan nå hjem og få en lille måske eftermiddagskage. Men bare kig med på videoen, der sker flere ting på den her video. Nå, så fik jeg købt noget luksus toiletpapir. Thomas køber altid det billigste, jeg kan altså bedst lide. Undskyld, jeg siger det. Alle malige, jeg kan altså godt lide det, når ordentligt papir, når man tørrer sig i rumpen. Så ja, jeg tager det lidt dyre WC-papir. Sådan er det. Det kan jeg godt lide. Og så skal vi bare have nogle vådservietter. Skal vi bare lige finde nogle vådservietter et sted. Hold da op, det var altså et flot verdenskort, det der. Tænk på, på pigernes værelse måske, kunne det være meget sjovt at have sådan her, ved de rigtig kunne se landene. Men det må vi slippe ud en anden gang, men jeg synes faktisk, det er rigtig flot og smart. Og der er servietter, jeg skal i hvert fald lige have set på nogle servietter. Jeg har det jo altid med at ende her i pynteafdelingen. Det er nok typisk kvinder. Der er lige nogle servietter i min stil her. Dem skal jeg have. Jeg fandt jo også ved servietterne her. Så nu tror jeg, at jeg har set alt, hvad jeg sådan set har shoppet ind til denne her fredag. Jeg kan lige tage et par servietter mere. De koster 10 kroner alle sammen. Hvad skal vi vælge? Hvad skal vi vælge? Her der får vi lidt mere for pengene, men de er også meget store, synes jeg. De passer ikke rigtig i størrelsen i min serviettholder. De her, de er også meget fine. Så. Og så tror jeg, vi skal have en lighter. Så tror jeg snart, ej, der er et spejle her. Sofia Malle maler spejle på værelset. Og de er nok heller ikke så dyre til dør og væg. Det må også være en dag, Thomas, som er... Det vejer faktisk ikke så meget. Så kan man lige sætte det op. Det er jo meget smart. Måske skulle jeg tage to af dem. Det tænker jeg i hvert fald lige over. Nå, det var den lighter, jeg så herovre. Jeg har det jo med at tænde lys. For jer, det kan jeg jo rigtig godt lide. Så vi skal ikke løbe tør for lighter. Vi skal altså ikke glemme hyggen. Vi skal altså ikke glemme hyggen her i Sanneville Family Sandes hyggehjørne. Men de der spejlkender er det. Nu tænker jeg rigtig meget, når jeg skal købe dem med hjem. Eller det bliver sådan lidt for hårdt for mig at slippe alt ud af butikken. Men på den anden side, så har jeg jo vognen. Så selvom jeg har mange smerter i skulderen, så skulle det jo nok gå lige at tage to spejle med hjem. Jeg tænker lige over det. Med det. Vi gør det sgu. Undskyld, jeg banner. Nå, jeg tager alligevel to spejle, lidt til Malle og Fia, og jeg har valgt et med sølvkant til dem. Man kunne også få dem med hvidt, men jeg synes alligevel, sølv var flottest. Ja, jeg skal nok få transporteret det her ud, altså. Typisk mig. Nu skal jeg bare se Thomas i hovedet, når jeg kommer hjem, og så har jeg bare købt så meget. Men det er sikkert billigt. Jeg kan ikke se, hvad spejlene koster, men det kan jeg fortælle jer senere, når jeg har betalt for det. Jeg tror, det er ret billigt her, Kvickly. Og med alle fire maler seriøst et stort spejl bag deres dør. Så nu vil jeg gå ud og ikke købe mere. Så kom jeg hjem, efter jeg fik handlet, og Thomas hjalp mig med at bære tingene ind, og han smilede der bare og syntes, det var dejligt, at jeg havde fundet nogle spejle. Også fordi, at spejlene til pigernes værelse var rigtig, rigtig billige. Det kostede 100 kroner per spejl. Det er altså billigt. Så dem skal vi da lige have sat op til pigerne her i weekenden. Og lige nu er Thomas på vej over i SFO'en og hente pigerne. Og så er det rigtig hyggefredag. Og det glæder mig rigtig meget til. Og ja, jeg skal som sagt lige have min rosa i vand, og vi skal lige have lidt romkugle og lidt kaffe nu, og pigerne skal da have deres fredagsslik, så det bliver rigtig hyggeligt af os også, og hvis I skal se
at når pigerne får fredagsslik, så skal I jo lige over på familiekanalen. Sanne Ville Family, det er kun der, jeg optager stort set vores børn. Meget sjældent, I kommer med her på voksenkanalen, så hvis I vil se mere til os i dag, så skal I en tur på Sanne Ville Family. Men jeg siger tak herfra, og håber, I får en rigtig dejlig fredag.